Morten Bertel, først og fremmest velkommen til Roskilde. Jo, tak skal du have. Du har skrevet under på en kontrakt, der løber ind til sæsonens slut. Hvordan kan det være, at du kun har skrevet under et halvt år? Nå, men det er jo af flere årsager. Altså, først og fremmest skal Roskilde se, hvordan det hele ender efter sommerferien. Det tror jeg er en vigtig ting at tage med, at man ved ikke rigtig, hvor man står efter sommerferien. Lige nu ligger man på en nedrykningsplads, ikke? Men forhåbentlig så klarer vi jo skærn, og så må vi jo se til den tid, hvordan nu ledes det ser ud. Så det er egentlig bevidst for begge parter. Og hvordan kan det være, at du lige netop valgte at skifte til Roskilde? Jamen, Roskilde havde egentlig prøvet i lang tid at se, om de kunne sikre, at jeg kunne komme herned. Og jeg havde egentlig haft en dialog med dem et stykke tid, men jeg har også gjort klart for dem, at jeg egentlig kiggede selvfølgelig primært på at komme til udlandet og primært USA. Men da det så mislykkedes, jamen så sagde jeg på et tidspunkt, at nu var det, og jeg var egentlig villig til at høre og kigge på, hvad det så ellers kunne blive til, da jeg gav det op. Og der var Roskilde en af de muligheder, jeg havde, og jeg havde egentlig et godt indtryk, da jeg snakkede med ledelsen og var nede og besøgte mit par dage nede i Tyrkiet. Jeg fik et godt indtryk af truppen og spillerne, og jeg kender selvfølgelig en del af spillerne i forvejen. Og så synes jeg, det er spændende det der med, at når man har pistolen for tændingen og skal lave noget, hvor at folk ikke rigtig forventer, at man kan klare den, når man skal modsige folk. Og så har jeg jo haft noget erfaring selvfølgelig i lige netop den disciplin med at skulle overleve med et hold. Ikke? Og det vil de selvfølgelig gerne trække på, og jeg vil gerne stille min ikke ekspertise, det er måske et stort ord, men i hvert fald har jeg prøvet det rigtig mange gange, så jeg har selvfølgelig noget erfaring, så det bliver en spændende udfordring. Og som du selv siger, var du med i Tyrkiet et par dage, og du har også været inde over truppen et stykke tid, før du nåede at skrive under. Hvilke forventninger har du til den her trup? Nå, jeg vil sige, nu har jeg været her en uge kun, så det er måske lige overdrevet lidt, men jeg har været her en små 9-10 dage, ikke? Jeg har egentlig ikke det store kendskab til truppen inden da, jeg havde ikke rigtig set dem spille. Men jeg fik et godt indtryk af dem nede i Tyrkiet, og synes egentlig, at det er fornuftigt. Både, man kan sige, rent navnemæssigt er det klart, men der er også mange andre dygtige fodboldspillere i truppen. Og der er ingen tvivl om, at rent teknisk og rent boldmæssigt, der er der et rigtig, rigtig fint niveau. Men det er også et spørgsmål om at kunne få brugt det rigtigt, og så selvfølgelig være en smule mere kyniske måske, end man har været i efteråret, fordi det handler i bund og grund i fodbold om at vinde fodboldkampe, og selvom det måske godt kan se pænt ud det hele, så ligger man stadigvæk på en plads, som man ikke på papiret er berettiget til, men det skal man også ud og vise ud på banen, og det håber jeg selvfølgelig, at jeg kan være med til at få, ja, ikke sat skik på, det er måske et stort ord, men i hvert fald hjælpe med min erfaring på at få trukket nogle tråde, sådan, så man kan vinde nogle flere fodboldkampe. Og som du selv siger, så kommer du med en vis erfaring. Hvad er det, du kan komme og byde ind med på det her Roskilde hold? Men det er jo selvfølgelig erfaring fra højere niveau, hvor man hvor det selvfølgelig på mange måder er mere alting går hurtigere, alting er mere resultatorienteret, alting er mere sat op på, at hvis du ikke er der, hvor du skal være, jamen, så bliver du straffet. Så er det klart, at jeg selvfølgelig har noget erfaring i forhold til organisationen af et hold, og jeg har forhold til at tage temperaturen på kampene, og ja, i det hele taget måske, som Tejl siger, binder tingene sammen, ikke? Og det vil jeg sådan gerne, det er det, jeg har gjort i de Superliga-klubber, og de gange, jeg har været udlandet, det har været samme rolle, at man har det lidt overblikket inden for den centrale midtbanespiller, eller midtbaneposition, hvor man så kan hjælpe folk omkring sig til at gøre det bedre, men også at få en større tryghed i holdet. Nu skal jeg vise dig, jeg er fra FCA. Med ørnens mund, sved og blod,